Vi står med et hoved af den ældste fynbo, måske endda den ældste dansker. Hun er omkring 10.000 år gammel, og det kan man faktisk ikke se. Og grunden til, at hun er så velbevaret, som hun er, det er, fordi hun har ligget i tørvelag i 10.000 år tilbage fra den ældste del af stenalderen. Hun er fra tiden lige efter istidens slutning, og har været omkring 1,5 meter høj, og har været omkring 25 år, da hun døde. Vi ved ikke, hvad hun døde af, men hun er fundet i en mose herude ved Kolbjerg, vest for Odense, hvor hun måske er faldet igennem isen, måske er druknet ved en badeulykke, måske er hun blevet offret af sine stammefrænder, vi ved det ikke. Fordi hun blev gravet op med en skovl i forbindelse med tørveindvindingen under den anden verdenskrig. Hun har levet på et tidspunkt, hvor hun har gået rundt i skoven sammen med urokser, elge, irsk kæmpehjort. Hun har set de sidste rensdyr, der var herinde, at de for alvor trak sig tilbage i varmetiden efter istidens slutning. Hun har levet i et skindtelt eller en hytte, der var bygget af bark. Og hun har først og fremmest levet af føde fra landjorden og ferskvandsfisk. Det kan man se på målinger, der er lavet på hendes knogler. Hun har aldrig set havet. Hun har boet i et landskab, som var dybt inde i landet, hvor den nærmeste kyst det var den nuværende vestengelske kyst, eller helt op omkring Læsø. Så hun har været en rigtig indlandsbo.